Ja, klokken den er 7:52. Det er søndag. Det er den 20. marts. Og i dag er en lidt speciel dag. Det er sådan, at vi... Ja, igennem det seneste år i Let, der har vi indspillet, eller vi har kreeret, komponeret, massakreret en 7 numre, og vi planlægger så småt at prøve at indspille det. Og derfor så er vi gået i gang med at lave en pre-production af alle numrene. Pre-production, det er simpelthen bare noget fancy. Dybest set, så handler det om, at al den tid, jeg sidder herinde i mit lille studie her, så slipper jeg for at være sammen med konen. Ja, konen. Ja, så er jeg tilbage igen. Jeg skulle lige bruge et par minutter for mig selv. Nå. Igennem det seneste år i Let, der har vi skrevet en 7-8 numre, og nu er tiden ligesom kommet, hvor vi gerne vil prøve at indspille dem igen. Det giver nemlig også endnu længere tid, hvor vi kan være væk fra vores koner. Og det er dybest set formålet med Let, det er at være væk hjemmefra. Når det er sagt, så vil vi også gerne indspille de her numre. Og det er sådan, at alle de numre, vi har skrevet, de er skrevet af forskellige personer. Så har Claus lavet et par numre, så har jeg lavet et enkelt riff, og Ulrik han er kommet med et halvt nummer, og så har vi siddet og kigget på det og sat det sammen og skilt ad, og det er nærmest en stor gang billedkurse. Men nu vil vi ligesom gerne videre få de her numre optaget, og for ligesom at have et fornuftigt bedømmelsesgrundlag, så laver jeg nu en pre-production, og det vil jeg prøve at vise lidt om i dag. Ganske simpelt. Formålet er ligesom, at vi har et lige grundlag at vurdere alle numrene på, så vi kan beslutte, hvilke numre vi har lyst til at indspille, når vi nu her i april engang begynder at indspille det. Og så er der også et formål mere, som jeg synes kunne være rigtig fedt for vores trommeslager. Det er, når jeg husker de her 15-17 år tilbage, når man var i studiet, så sad trommeslageren altid og basket løs inde i studiet, og så stod der en eller anden halvvissen rytmegitarrist inde i selve kontrolrummet med en lortet Metal Master forstærker lyd og knaldede løs, og det kan sgu ikke have været særlig inspirerende for trommeslageren at lytte til det og spille til det. Så planen med den her pre-production er, at der kommer et færdigt arrangement til vores trommeslager Jesper, og så kan han simpelthen bare smadre så vildt løs, som Jesper nogle gange gør. Altså Jesper er jo bare Animal fra Muppet Show. Han er den vildeste. Han er the shit i brutalitet. Og så håber vi lige, det giver lige en ekstra tand af intensitet, når han får lov til at sidde til sådan en færdig arrangement og spille. Så det er sådan set formålet. Så 1, vi skal have noget at bedømme vores sang ud fra, og 2, Jesper han skal lige give den en ekstra skalle. Så det vil vi kigge lidt på i dag. Så endnu en gang, velkommen til Grævlingegrotten, stedet hvor morgendagens hits skrives i overmorgen. Se, det er sådan, at alle de numre, som Claus har lavet og sådan noget, de bliver som regel skilt fuldstændig ad. Og det er egentlig ikke noget, jeg har nogen specielle forudsætninger for at gøre. Det er faktisk godt. Hanne, for helvede, hold op med det larm! Nå, det første og det mest grundlæggende, det er, at først så laver vi nogle trommer. Og normalvis så vil jeg jo helst bruge naboens kone, Ketty, til at banke de her tønder ind for mig. Men hun er sgu ikke altid lige stabil, og min kone og Ketty, det er altså heller ikke altid en super god kombination. Så jeg starter bare ganske simpelt med at lave det i noget drum kit from hell. Og det her det er jo så bare lige hurtigt, så kan man lige høre, hvor det egentlig er, jeg starter henne. Og det er så introen til det nummer, jeg skal styre på i dag, som hedder Dødvægt. Fantastisk, ikke? Det bliver tungt. Og om lidt så skulle der gerne begynde at ske lidt mere. Sådan. Og så kører vi. Og så dugga. Yes. Det var så sådan, som trommerne lyder til Dødvægt. Og nu vil jeg så småt prøve at begynde at indspille noget hegn på det.
Jeg er nødt til at stoppe her, for jeg kan godt se, I har et meget vigtigt spørgsmål, I skal have besvaret. Og det er, sidder han også ned og pisser? Det kan I tro, jeg gør. Så har jeg fået indspillet alle rytmegitarerne, og det lyder sgu nok rimelig magert. Sådan er det jo. Hanne! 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 Jeg skal have noget kaffe! Prøv lige at skynde dig lidt med det kaffe der. Hvor lang tid kan det tage? Nå, nu er rytmegitaren indspillet, og så sender jeg det så hen til de andre spader lige om lidt, når jeg har indspillet noget bas. Satan, det bliver vildt. Hvor bliver det der kaffe af? Og når jeg har indspillet bas, så må Claus lægge nogle soloer på, og så er vi vel efterhånden. Stil det bare der. Ja, tak. Det er godt. Du må I gerne smutte igen. Vi ses om lidt, når vi har banket noget bas ind. Farvel så længe. Ja, så er det bastid. Og jeg har lånt en rigtig fed bas af en af mine venner, som har et lille hobbystudie ude i marsken et eller andet sted. Music Man Stingray. Så tror jeg ikke, det bliver vildere. Det er bare ærgerligt idioten, der står bagved, han ikke fatter en bjælle at spille på den. Men lad os køre igennem.